Come in. Sit in a... Jeg regner med, at I ved, hvad det drejer sig om. Nej. Vi havde håbet, at du ikke skulle se det. Jeg kan godt forstå, at vi ikke kan have den her slags her på skolen. Men der er en løsning. Belfast Plaster, 1995 i Fakta. Virkelig? Nej. Altid Disney. Gå, inden jeg ombestemmer mig. Godt. Vi vil alligevel ikke være på det her lortested.